Velkommen til Møgeltønder med den smukke gamle kirke. Kirken har de seneste år lagt hus til flere royale begivenheder. Der er Slotsgaden, Danmarks smukkeste landsbygade med de gamle huse. Schackenborg Slot. Det smukke slot er i dag Møgeltønder og regionens store turistattraktion. Her bor hendes kongelige højhed prinsesse Marie og hans kongelige højhed prins Joachim med børnene. Gallehuset ved Møgeltønder blev det første af 2 guldhorn fundet i 1639.